Tidlig mandag morgen, der kører vi rundt i det dejlige danske fynske landskab, og jeg vil sige, jeg føler mig godt hjemme her. Hvad med dig, Mike? Og jeg kan godt lide Fyn. Fyn er fint. Godt, så du er jo her. Er du med? Ja. Jeg har fået at vide, at jeg skal møde op her på Fyns nordkyst. Det er et andet sted her, og der tror jeg nok, min opgave er. Du skal huske at stoppe. Hvad nu? Der er Kåre. Der. Ja. Hvordan kommer vi der ned? Og så skal vi gå herover. Det er sidste dag, tror jeg. Kleine. Det er ikke sjovt, det her. Skal jeg hjælpe dig? Okay. Er I med? Godt, er I med? Ja. Hvad med dig, Mike? Nej. Hvor var mange nåede ned? Hey! Kom, lad os se. På torsdag kl. 16 skal du gå på stranden med kursisterne fra Sankt Knudsborg. Gå mod vest langs stranden. Vest? Vest, det må være den vej, ikke? Det er den vej. Det er den vej. Og hvad er så det? Jamen, det drejer sig om, at vi har jo det mest handicapegnede feriecenter overhovedet, der findes i Danmark. Vi mangler egentlig kun én ting, og det er, at vi vil gerne have adgang til stranden, når vi bruger kørestol. Hmm. Vi har ønsket det i mange år, jeg tror det er 10 år siden, vi begyndte at rode med det. Vi har alle ansøgninger i hus, og vi kunne godt tænke os, hvis du kan lave det til os. I vil gerne have lavet en lift til på torsdag? Ja. Og Flemming, du har lavet liften? Jeg har lavet modellen, ja. Og det skal jo kun betragtes som et skitseforslag. Altså, det er ikke sikkert, at det kommer til at se sådan ud. Nej. Men altså, det er et idégrundlag, som der er noget at arbejde videre på. Du har noget visuelt at vise frem, ikke? Men hvor har I tænkt jer, at den her lift her skulle være så? Det ved Ole noget om. Ole! Mm. Du ved godt. Den kan vi placere herover til højre for trappen, så vi starter med den herop. Ja. Går fliserne, de slutter det, ikke også? Og så går den ellers ned til stranden den vej. Du kan se, at vi har lavet nogle billeder her. Altså, der har vi trappen, ikke også? Og så her til venstre for den, der kan vi lave selve liften. Ja. Hvor liftstolen så kommer til at køre ned i det. Er der nogle ting, man skal tage højde for, ja, når der, man skal lave det? Ja, der er nogle. For eksempel, så har vi jo hæve med højvand og lavvand. Det kan du se. Du kan få at se på cementen, vi har liggende her, ikke også? Hvordan det arbejder. Og vand, det kan samtidig stå op omkring bænken her. Så det, der skal laves her, det er noget, der er vejrbestandigt. Og motor og sådan noget skal være placeret deroppe. Godt. Og så har vi jo Sankt Knudsborg her, Henriette. Ja. Det er et meget velegnet sted. Feriecenter? Ja, og vi bor også som kursuscenter. Ja. Men især har vi mange meget klart handicappede på ferie. Vi er på vej til Odense nu. Vi skal ind til et rådgivende ingeniørfirma, som muligvis skal hjælpe os med at bygge den her lift her. Ole kender nogen derinde, og det er meget rart at have dig med, fordi du er sådan lidt ekspert. Du kender Sankt Knudsborg ud og ind og forholdene dernede. Kan I hjælpe mig med at lave den her lift her på 4 dage? Det er ikke en joke. Nej, det er ikke en joke. Det er bestemt ikke. Det er ramme alvor. Det er ramme alvor. Der er jo møde. Der kan vi så. Jeg tror bare, vi bræser ind, fordi tiden er faktisk ret knap. Goddag. Undskyld, vi forstyrrer midt i møde. Jeg skulle tale med den administrerende direktør. Jeg hedder Henriette, kommer fra TV2's Udfordringen.
Det er Ole. Ja, vi kommer fra et feriecenter for handicappede, som hedder Sankt Knudsborg. Og jeg har fået en udfordring, som går ud på, at vi skal bygge den her kørestolslift. Den skal være klar på torsdag kl. 16. Det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Det tror jeg ikke på. Tror du ikke? Papirarbejde, det er i orden. Altså både med amt, kommune og så Skov og Naturstyrelsen. Fredningsmænden er på plads. Alle instanser, det har I fået lov til. Det hele er på plads, ja. Okay. Så det må vi sætte os ned og snakke om. Nå, Tøj faktisk. Tøj, hej. Ole, han har lavet nogle tegninger om, hvordan man kunne lave den, eller mål og sådan nogle ting. Og ellers så... Prøv at se på det. Man kan ikke få lov til at opføre en, der ser sådan ud. Vi skal finde en standardløsning. Ja. Noget, der knapper så i øjenfaldene i landskabet. Så Røg, du kender forskellige typer. Og tror du ikke, vi kan finde en standardtype, der kan løse den opgave her? Der må finde til et eller andet. Men det vil altså sige, at Flemings model her, den kan vi ikke have som udgangspunkt. Jeg bliver nødt til at finde et firma, som har en standardprodukt, ja. Lift. Erik og Tøj gav mig en masse numre til nogle firmaer, og det første, de nævnte, var Hydrocon. Så jeg prøvede at ringe der til at høre, om de var interesseret i at hjælpe. Så platform her, den skal være flyvende. Ja. Der kan hæve det samme med vandet. Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Nå. Fordi vi er et lille firma, ja. Og vores kapacitet gør, at vi ikke kan gå ind i sådan nogle projekter. Cementklodser liggende her, ikke? Vi har ingen egen produktion og sådan noget der, så vi skal ud og købe det i udlandet, ikke? Nå. Så det bliver sørme svært, ikke? Jo, så I kan ikke gå med i det her? Nej. Så der er en dansk leverandør. Ja. Der hedder Hydrocon. Ved du, at vi går ud og bygger den selv? Vi har aldrig, vi aldrig givet opgivet. Kom ind ret længe og lave altså, noget. Altså, vi laver ikke sådan nogle lifte. Altså, vi bestiller dem også en underleverandør. Ja. Og i det ene, der hedder Hydrocon. Det har jeg hørt før, den havn. Problemet er, at alle refererer tilbage til Hydrocon, det første firma, jeg ringede til. De kunne jo ikke, for det var et lille firma, og de havde ikke råd, og de kunne ikke nå det til på torsdag. Så jeg er faktisk lidt på spanden lige nu. Jeg har i hvert fald ikke en særlig god tilbagemelding, men det kan være herinde i møderummet, at de er kommet på nogle bedre idéer. Jeg ved det ikke. Du skal have skaffet en lift i dag. Fordi vi ved jo ikke på nuværende tidspunkt, om det drejer sig om to fundamenter, som Ole har skitseret, eller at det er en række fundamenter og en række søjler, at vi skal have lavet. Hvis ikke vi får støbt i dag enten to fundamenter eller en række fundamenter, så kan vi godt droppe det hele, fordi så kan beton ikke nå at tørre det på torsdag. Men det her, det kan jeg altså tage som et ja fra jeres side til at gå med i projektet her. Hvis du sørger for at skaffe en liftleverandør, så tror vi på, at det kan lade sig gøre. Lige nu der er Tori på vej ud til Sankt Knudsborg sammen med en geotekniker. Han skal lave nogle opmålinger og nogle undersøgelser af jorden for at finde ud af, hvordan vi kan få lavet den her lift bedst muligt. Oven i det har de fået kontaktet et entreprenørfirma, der hedder Hans Jørgensen og Søn, og de skal komme og rydde skrænten. Det skal også være dem, der skal bore hullerne, men der får vi så problemet, fordi at hullerne kan ikke blive boret før, når vi kender lifttypen. Og lifttypen, den kender vi ikke endnu, for jeg har ikke fundet nogen lifttype. Og vi kan lave rydning, har vi fundet ud af. Ja. Vi skal have lagt nogle jernplader ud, ja. Så vi kan få nogle biler dernede til. Og nu skal jeg læse noget af det der grej af. Ja. Mens I gør det, der laver Niels og jeg. Vi laver en geoteknisk undersøgelse og en opmåling af skrænten. Altid os. Godt nok. Hej. Jeg har lige talt med Frans fra Hydrocon, og vi har aftalt, at jeg i hvert fald kan komme forbi for at fortælle ham lidt om, hvad det er for nogle planer, vi har, og det projekt her, som skal være færdigt på torsdag kl. 16. Problemet er, at Hydrocon ligger i Gilleleje, og det er i hvert fald 3-4 timers kørsel herfra. Det har vi overhovedet ikke tid til. Hej igen. Goddag, Mariette. Goddag. Hvordan gik opmålingerne? Fint. Fint? Ja. Det var nemt nok. Sige, ja. Det lyder godt. Hvad er målene så? Dem skal jeg bruge? Hvor får du lige her? Det er målene, selv ja. Selve skræntlængden, den er 10,4. Ja. Og der har vi så regnet ud til, det er cirka 22 grader. 24 grader. 24 grader. Ja. Og stigningen, den er 4,16 meter. Jeg lovede, at vi ville være der inden for den næste times tid til et møde. Et uforpligtende møde. I første omgang skal han bare kigge på det.
Og jeg er meget nervøs i øjeblik. Er det? Ja, det ser ikke godt ud. Det her, det bliver altså ikke spor nemt. Jeg skal simpelthen overtale Firma til at flyve mig til Gilleleje, og jeg aner ikke, altså, hvad man gør, men... Jeg vil skyde på et Gilleleje. Det vil tage en times tid at flyve til Gilleleje med helikopterne. Og, Jamen, skal vi ikke skynde os afsted så? Jo, der er bare lige en problem, og det er, at vi har for dårligt vejr til at flyve med helikopter lige i øjeblikket. Jeg ved ikke, om du har kigget udenfor. Det er jo meget tåget. Og det kan jeg ikke klare med helikopterne, det er så tåget. Ja. Hvad så? Hans Jørgen, har vi ryddet? Vi har ryddet, og nu kan vi ikke mere. Har du mange penge? Ved du hvad, jeg har ikke en rød reje, men det er også det hele projektet går ud på. Vi har ingen penge til det her. Nej. Det er folk, som kommer ind og yder frivillige hjælp. Du kender ikke flyvebranchen, du. Hele projektet her går ud på, at firmaer og folk og mennesker yder deres frivillige hjælp. Så vi har ikke nogen penge til det her. Mike er medlem af Falck. Han har et Falck-abonnement, er det ikke sådan, Mike? Så vi håber, det kan hjælpe. Nej. Det var straks værre, jo. Altså, hele setupet er, at folk yder en frivillig hjælp. I vil blive helte, hvis I gør det her. Det kan jeg godt love dig. Ja, så skal jeg snakke med en anden en. Vi kan kun blive transporteret til Roskilde. Nå! Så jeg vil høre, om vi kan mødes i Roskilde Lufthavn i stedet for. Jeg kan være der inden for den næste lille time. Den næste lille time? Det lyder nok godt. Jeg skal lige tage dig med. Jo. No smoking. Fasten seatbelt. Er du klar? Og så gør vi det, at vi begynder at grave for ned. Og skal bære rigtig om. Alt det, vi overhovedet kan komme afsted med. Vi starter lige med at sætte af. Nu er vi rent faktisk nået til det tidspunkt, hvor de ikke kan komme længere på byggepladsen. Det vil sige, at alting er op til os, Mike. Up to you. Vi skal overtale Frans til at gå med ind i det her projekt her. Han skal være med til at lave den famøse lift, og det skal lykkes. Det skal lykkes. Så er vi i Roskilde Lufthavn. Nu er spørgsmålet så bare, om vi kan finde det. Jeg har jo ikke et øje. Hej. Er det Frans? Ja, det er mig. Hvor er det pænt, at du møder mig her. Vi er virkelig på den. Vi har virkelig brug for en lift, og jeg håber altså, du er interesseret. Har du noget materiale med til mig? Ja, nu skal du se. Vores geotekniker har lavet nogle nøje udmålinger her af skrænten. Den er 10,4 meter lang, og den har en hældning på ca. 24 grader. Jeg har også det her, som er en model af, hvordan de havde forestillet sig, at sådan en lift kunne se ud. Ja. Men jeg ved ikke, om den stemmer overens med den type lift, du? Det er altså ikke helt det samme, som vi laver. Vi har en del små stolper stående hele vejen. Jeg har nogle fotografier af en lift med, ja, hvis du vil se. Det er jo lige præcis sådan en. Ja. Men Frans, nu fortalte du mig jo, at I var et mindre firma, og I kunne ikke bare sådan lave sådan en ekstra opgave af den her karakter. Det er helt rigtigt. Vi er et mindre firma, og vi kan ikke løfte sådan en opgave alene. Nej. Men har du alle de reservedele, du skal bruge til at lave sådan en bygselift? Jeg har de fleste dele. Det har jeg. Det tror jeg godt, jeg kan finde frem. Men det er jo noget, der er dyrt. Hvis nu jeg lover dig, at jeg vil skaffe eller erstatte alle de reservedele, som du skal bruge til den her lift her, vil du så være med på ideen? Det vil altså sige, at du vil bokse mine underleverandører på plads, så de kan levere stumperne, som jeg benytter til den lift. Ja. Hvis du kan bokse dem på plads, så er det i orden. Er det rigtigt? Så hopper jeg med. Ej. Tusind tak. Var det godt? Frans, du er genialt. Han tager jeg. Perfekt. Perfekt. I knew you could do it. You knew it. Var det godt. Nu kan vi komme videre. Nu kan vi endelig komme videre. Ja, ja, det var fint. Og du skal bruge 8 stykker af den. 8 styk. Det var eddermame godt. Ja, det er meget tæt på fugten af trappen, ikke? Jo. Ja, jo. Det må vi ikke.
Nej, der skal du faktisk 1100 længere tilbage. Problemet er, at normalt tager det over 25 dage at få støbt eller få beton til at størkne. Men der findes noget beton, der hedder aggressivt beton, og det har Unicorn beton, og dem har jeg lige ringet til at bestille 5 kubikmeter aggressivt beton, hvad det så end er i virkeligheden. Det skulle meget gerne være noget frem, når vi kommer ud tilbage på byggepladsen igen. Vi krydser fingre. Og det er aggressivt! Jeg kan godt sige, at du har reddet hele projektet, simpelthen. Vi er tilbage på Sankt Knudsborg, og her der holder Unicorn beton bilen med aggressivt beton, 5 kubikmeter. Nu er DK Jordboring kommet med deres borevogn, og den har vi virkelig brug for nu. Vi er nede ved leeren. Niels siger, vi er nede ved leeren. Er det rigtigt? Og det skal vi, det er det, vi gerne vil ned med betonen, så den står fast på leeren. Det har været en virkelig hård dag, og jeg har slet ikke haft tid til at komme ind og hilse på kursisterne inde på Sankt Knudsborg, så det vil jeg gøre nu. Det er mig ikke bekendt, at der findes noget tilsvarende Sankt Knudsborg, hvor altså alt er egnet. Hvis man tager København eksempelvis, hvis man kommer som turist til København, så tror jeg, man skal være heldig, hvis man finder 10 handicap-egnede værelser. Og det siger jo noget om, hvor stor en interesse der er for det her. Jeg troede netop, at Danmark var forgangsbilledet for den type hensyn til en, men det er det måske slet ikke. Det er man med garanti ikke. Det er meget dårligt generelt, må jeg sige, hvad det angår. Der er andre ting, vi er gode til. Jeg skal lige høre en ting. Nu kalder I jer for kursister, når I kommer her på Sankt Knudsborg. Hvad er det for nogle kurser, man kan tage her? Ja, og det er et kursus der til unge, at tilbud til unge, det her med at flytte hjemmefra, når man er handicappet og vant til at bo hjemme med forældrene, og få dem til at løsrive sig forældrene, og komme ud og få et selvstændigt liv. For det er jo mange, de bliver boende hjemme, og de når aldrig blevet selvstændige, så nogle børn, der bor hjemme til de er 40 år. Og så dør forældrene, og pludselig, så står de pludselig der med hårdt nede i nakken, og skal pludselig til at klare sig selv. Ja. Hvordan får man dem overbevist om, at det kan altså godt lade sig gøre, I kan godt gøre det selv? Jeg tror, det er det bedste, jeg ved at overbevise dem om, at det er, at de kommer og ser andre, der kan. Det her, det er jo ikke et sted, hvor man bytter sygdomme. Det er et sted, hvor vi bytter erfaringer, netop med hensyn til, og det kan være hjælpemidler, og det kan være flytte hjemmefra, og den slags ting. De skal have mod til at tage kontakt med teknisk udvalg og de der forskellige ting, og sige, vi vil også gerne være med til at kigge på tegningerne, inden husene bliver bygget, så det kan blive i orden. Mm. Så jeg tror, vi virkelig er væsentlige på det her stykke. Hvordan går det her? Rimeligt. Rimeligt? Rimeligt. Hvad skal det sige? Ja, det har også nok stået lidt for længe, det beton. Har du det? Er det lidt klumpet? Ja, lidt klumpet, ja. Det virker som om, det er meget tungt og meget klumpet, det der. Beton er ved at størke. Ja, det er et stort problem. Ja. Tænk faktisk, så troede vi kun, at vi skulle gå en stille og rolig tur langs stranden i dag, men som I kan se, så har vi haft lynende travlt. Vi krydser fingre for, at vi når det hele. Vi har cirka en times arbejde tilbage endnu. I går aften så det rent faktisk meget godt ud med hensyn til, at vi er færdige med selve fundamentet til liften, men der opstod et kæmpe problem. Betonen størknede simpelthen i lastbilen, og sagen er blevet, at vi kun har fået sat 4 søjler ned, som er blevet støbt i beton. Her kan I lige se, hvordan den i virkeligheden skulle have set ud nu. Vi skulle have placeret de 8 søjler, og de skulle så være støbt ned i betonen. Og sådan her var det så meningen, at liften meget gerne skulle se ud på torsdag. Problemet er, om vi overhovedet kan nå det nu. Hans Jørgen, nu når vi får lagt det sidste beton ud i dag, kan du så godt nå at størkne til... Ja, det går vi ud fra. Vi har jo ført med varme beton, og det vil sige, at den her der hurtigt op end ellers. Så det tror vi kunne, ja. Men liften bliver ikke skæv eller noget, når vi først får den ud? Nej, det gør vi ikke, for vi kan også se på det, som vi støbte i går, det her der meget hurtigt op. Det her der hurtigt op? Ja, så det ser vi ikke på nuværende tidspunkt som et problem. Ja. Det lyder godt. Nu skal jeg ind og hilse på Jes, der er direktør i sit eget kørestolfirma. Det er inden for de sidste 15 år, at der er sket noget inden for letvægtskørestol. Jeg har jo stole, der vejer ned til 9 kilo. Det er den, som også står der. Er det fordi, at der er folk, der selv har haft et handicap, som er gået ind i produktionen af det her design af det, og fundet ud af, hvad det egentlig er bedst for dem? Amerikanerne, der kommer simpelthen så mange krigsveteraner hjem fra
fra, hvad den hed? Vietnam. Vietnamkrigen. Ja. Og det var dem, der startede med letvægtskørestolene og lavede dem i aluminium. Kan man selv efter eget ønske få designet en stol? Sådan set, ja. Der, det er bare prisen, der bestemmer, hvad du vil have. Ja. Nej, jeg kan cykle kun rundt om hjulet, så det er kun 42 km. Da jeg lavede den første cykel, der cyklede jeg 800 meter, og så kunne jeg ikke komme længere, så var jeg simpelthen brændt sammen. Så det er selvfølgelig et spørgsmål om at bygge sin muskulatur op, som enhver anden, der skal ud og dyrke noget motion. En ting er at komme ned ad en bakke, et andet er at komme op igen. Kom nu! Ej, det er altså ikke... Jeg sagde satan størst. Du har familie nu, men havde du familie på det tidspunkt? Nej, jeg havde en kæreste på det tidspunkt. Ja. Og det forhold, det afsluttede vi. Det er ligesom, jeg var ikke den samme fyr, hun havde mødt, som nu sagde der. Så jeg mente, det må være bedre at finde en, der havde mig, som jeg nu var. Og det fandt jeg så. Du har fået dit eget firma nu, du har familie, du har børn, du har det hele. Hvis du spørger, om jeg vil bytte det hele væk, så kommer til at gå, det vil jeg gerne. Det vil du godt. Ja. Nå. Ikke børn og konen. Ikke børn og konen, nej. Hej, Femming. Jeg har brev til dig. Har du brev? Ja, det er her. Så ved du nok, hvem det er fra. Er det rigtigt? Ja, du kan bruge det her som bord. Selvstødsbord. Ja. Hydrokon. Hydrokon. Spændende. Det er bestillingsliste. Ved du hvad, Flemming, det her det bliver du simpelthen nødt til at hjælpe mig med, fordi alle de her ord og udtryk og sådan noget, dem kender jeg overhovedet ikke. Vi kan starte med, at her har vi niveauet op på platformen, og hernede har vi stranden, hvor vi skal ende op nede. Så har man boret nogle huller og støbt disse søjler ned i skrænten. 8 stykker. Så har man sat en transportskinne, en bæreskinne. Og inde i den skinne er der et tandhjul i hver ende og en endeløs kæde. Den bliver trukket rundt af en motor, som sidder heroppe med en gearkasse. Så sidder selve liftstolen. Den er hægtet ind i skinnen på nogle lejer, og så er den gjort fast på kæden. Så når kæden kører rundt frem og tilbage, så vil stolen blive transporteret op og ned. Så er der et styreorgan med knapper op og ned, så det kan styres af en hjælper, og så kan den betjenes fra selve stolen. Der kan den også betjenes, ligesom en elevator. Der er firma, der hedder Frimund Petersen Amidan. Kibe Elektrik, ja. Og så videre. Vil du ikke godt hjælpe mig med at ringe til dem og ligesom prøve at få dem overbevist om, hvad at vi har brug for det her? Jo. Det vil du godt? Ja, det vil jeg godt. Flemming og jeg, Flemming han er her fra Sankt Knudsborg, vi har været igennem listen, og jeg har faktisk fået bestilt alle de ting, du har brug for. Det lyder sørme godt. Hvordan går det med liften? Det går fint, tak. Det lyder godt. Vi mangler nogle køreskinner. Ja. Og dem skal vi jo bruge, når liften skal op og hænge. Ja. Og det er galvaniserede uprofiler, og det er altså hasteværk. Ved du hvad, nu siger du galvaniseret. Rent faktisk så kender jeg en, der hedder Per fra Herning Varmeforsikring. Han har hjulpet os en gang i en udfordring. Det kunne være, jeg skulle prøve at ringe til ham igen. Meget fint. De kursister, der er her i den her uge på Sankt Knudsborg, det er folk fra paraplegikerkredsen. Det vil sige folk, som har et handicap, der vil sige, de er lam herfra og så ned efter. Wow, hvad har vi her? Ja, det er min lille baby, det der. Det er det. Det kan jeg godt. Så jeg må helst ikke røre for meget ved det. Ja, det må du godt. Det må jeg godt. Ja. Hvis der er en dag, du ved, man kan godt have sådan en nedtur, og man ikke har det lige så godt, hvorfor har man kørt en tur? Det er simpelthen. Så får man det. Ligesom det er løft. Ja, nu kan du igen. Ja, jeg ved godt, det er noget meget drastisk, der sker, men alligevel så får man måske øjnene op på nogle andre kvaliteter i livet. Jamen, det er nemlig det, man gør. Altså, det synes jeg i hvert fald. Jeg har fået øjnene op for nogle andre ting. Altså, bare det, man kan vågne hver morgen og høre fuglen, de pipper. Jeg nyder mere af de gode ting end før tiden. Ja. Så smutter det jo bare forbi, ikke? Og så... Altså, der er der mange små ting, og så man synes, at det var sgu da grund dejligere før i tiden. Nå ja, jamen, det var det, ikke? Og så sover man over det, ikke? Jeg vil lige ind og hilse på den yngste kursist. Hun hedder Line, og hun har sine forældre med, Susanne og Per. Hej. Hej. Hvor gammel er hun? Hun er 4 måneder. 4 måneder.
Og det er jeres tredje barn? Ja. Susanne, er det vanskeligt at være forbi og gravid? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Jo, nummer to var lidt vanskeligt, for der tog 22 kilo på. Ja. Og det var vanskeligt. Der er ikke noget, der holder, altså, bør holde en tilbage, fordi altså, medmindre der er en klinisk årsag til det, men altså, så er det da bare at forsøge sig. Mm. Vi har fået tre børn nu. Ja, jeg har født dem alle tre normalt. Vaginalt også. Ja. Med lidt hjælp. Jeg fik taget dem med sug til sidst. Men lægen sagde godt nok, at første gang ind på Rigshospitalet, at vi kan jo lige så godt finde en dato med det samme, fordi... Jeg siger, hvorfor det? Kan jeg selv bestemme, hvornår jeg vil føde dig? Ja, for du skal da have kejsersnit, skal du ikke? Nej, det skal jeg godt nok ikke. Du skal ikke skære i mig. Så hvis der er overhovedet nogen mulighed for, at jeg kan føde normalt, så vil jeg det. I må kunne sidde på maven af mig eller et eller andet. Flemming og jeg har fået ringet til alle Francis' underleverandører. Vi har fået ringet efter køreskinner, og jeg har fået fat i et transportfirma. Så i morgen kl. 11 skulle Frans meget gerne være her sammen med liften. Der er ikke andet at gøre, end at håbe på, at vejret holder, og at betonen størkner, og alt det ellers går efter planen. Vi krydser fingrene. Ved du hvad, tror jeg vil gribe sådan en, hvor de bliver af? Nej, de burde være her. Men det tager selvfølgelig også lang tid. Vi var ved at blive godt nervøse. Her ser I liften. Liften, som har voldt os en del problemer. Nu er den her, og nu kan det kun gå fremad. Og her, Per, vores held. Herning Varmeforsyning. Hej, Per. Hej, hej. Du er en ven i nåden. Det bliver godt. Tak skal du have. Ja. Fortæl mig lige, hvordan det går for Søren. Det går ikke så godt. Nå. Bakken den er 2 meter kortere, end vi havde regnet med. Og det vil sige, at den lift, vi nu står her med, den er omkring 2 meter på lang. Og det vil sige, at nu står vi og skal til at korte af. Vi skal afmontere motorer, kæder og deslige, og samle den bagefter. Og det kommer altså til at tage lidt tid. Hvor meget er det? Så vi arbejder igennem på den, men det er altså lidt panik, der er lige på nuværende tidspunkt. Liften, som er kommet, har vist sig at være 2 meter for lang. Eller også er det skrænten, der er 2 meter for kort. Jeg ved det ikke. Men problemet skal løses i dag, og lige nu der snakker Frans om at forkorte selve liften omkring 2 meter. Det betyder... Hva? Hvorfor det? Jo, det siger de. Kom nu. Sure.
Hvad med her? Hvordan ser det ud her? Det skrider fremad i morgen tidlig. Der sker der nok en finplanering, og så skal der lægges nogle fliser. Fliser? Selvfølgelig var der noget, jeg glemte, og det er fliser, og nu bliver jeg nødt til at ringe til FK Byggematerialer og høre, om de kan komme med nogen i morgen hurtigst muligt. Selvom liften godt kunne se færdig ud, så er der masser af finjusteringer og pillearbejde tilbage nu og mange timer tilbage. Jeg har fået skaffet fliser 30x30 til 30 kvadratmeter, og nu er der ikke andet at gøre, end at håbe, at vi når det. Vi blev først færdige omkring midnat i går, så vi er faktisk lidt trætte. Godmorgen. Godmorgen, jeg sover ikke. Sover du ikke? Nej. Nå. Det er helt frisk. Er du det? Her til morgen skal Hans Jørgensen og søn flimplanere skrænten og lægge grus, og senere skal der fliser på. Ole skulle også meget gerne være i gang med at gøre gelændret klart. Godmorgen. Godmorgen. Kan I ikke lige fortælle mig, hvor langt I er nået her? Vi er nået så langt, at vi skal til at rette grus af her, og vi brager op og lægge fliser her. Hej. Her kan man jo se, der er røget 2 meter, hva'? Der er røget 2 meter af, siden i går aftes. Så nu har den længde, den skal være. Den ser jo faktisk ud, som om den er køreklar. Den er så godt som køreklar nu. Sikkerhedsudstyret skal monteres og indjusteres. Vi vil jo altså ikke have, at der er nogen, der kommer galt afsted. Nej. Du kan jo ikke løbe fra dig selv. Du kan ikke blive ved med at være gal. Og du må også lære at komme til at sådan, så at sige, holde af dig selv. Eller i hvert fald finde dig i dig selv. Og det kan man så nemt lære. Ja. Hvis vi kun er pakket ind i vat, og altid kun er der, hvor der er plant og ordentligt, så bliver vi jo ikke egnet nok til at være samspilspartner, heller ikke i vores voksne liv. Ikke? Ja. Så jeg synes, det er, at det er i hvert fald betydeligt vigtigt for mig også selv at komme ud i naturen. Karen, den lift, som vi bygger nu her på Sankt Knudsborg, den vil jo også være med til at gøre, at folk kan komme ned til stranden og komme ud i vandet. Ja, og vi er meget forventningsfulde, det kan jeg godt love dig. Det er jo sådan, at duft og jamen, alt er jo helt anderledes, når man er tæt ved. Så det glæder vi os meget til. Ja. Jeg tror, at vi må have lavet en eller anden konkurrence om hvem der er bedst til at slå smut på et tidspunkt. Det ser ud til at gå rigtig godt med liften dernede, så nu vil Bøje, Mike og jeg drage ud i verden for at arrangere festen her kl. 16. Vi skal bruge en rød løber. Der er den jo. Det er sådan noget, vi skaffer, hvis vi har brug for den også. Det, vi har brug for, det er ligesom en rød løber for at kunne lave en, hvad skal man sige, en flot indgang for de her kørestolsbrugere. Det har I ikke. Nå, nu får jeg lige ved, at Odense Kommune måske kan have en liggende. Røde løber? Ja. Hvor lang er den? Ja, den er 5 meter eller sådan noget. 5 meter? Den vil jeg meget, meget gerne låne. Så fik vi den røde løber. Trappe? Nå. Blærerøv. Det er lige præcis det her, vi skal bruge. Yes, jeg fik det. Videre. Det er en, der hedder Karen. Den her? Det er flot. Ved du hvad? Må jeg få den? Tak skal du have. Godt, nu har vi fået en rød løber. Vi har et bånd, og jeg har fået blomster til Karen. Nu mangler vi noget sang, musik. Vi skal finde en, der kan synge. I'm in a mood for love, simply because you're near me. Undskyld, kan du fortælle mig, hvor konservatoriet ligger? På siden af Sankt Jørgensgade, ja. Det vil sige til højre hen i krydset lige ud hele vejen. Ja, tak for det. Er nogen her, der kan synge? Det er det her bord. Hej. Kan du synge? Ja, det er jo det, jeg går for. Jeg har desperat brug for en sanger. Du må næsten selv vælge, hvad du vil synge. Det skal bare være en glad sang. Det skal være en glad sang. Ja. Klokken 16. Klokken 16. Det er i Branderup.
fanden kommer jeg til Brænderup? Jamen ved du hvad, du kan køre med os, hvis okay. du vil. Hvor henter I mig henne? Jamen, har du tid til at komme ud nu? Ja, vi er jo... Kan vi... Ja... Tada! Hold da, hvor ser det godt ud. Nu er det lidt nemmere at køre rundt her. Ja, noget lettere. Det skal jeg love for dig. Ja, det er. Men vi har lige et lille problem. Der kommer ikke nogen ud at køre på den her lift, uden at arbejdstilsynet har været og godkendt den. God tur. Tak, Frans. Hvorfor skal det altid være sådan, når man tror, man har god tid, så har man overhovedet ingen tid? Jeg skal ind til arbejdstilsynet. Jeg skal have fat i en mand, der skal komme og godkende liften. Udfordringen. Jeg skal tale med en, som hurtigst muligt kan komme med mig til Sankt Knudsborg og godkende en lift. Elise? Så skal det være Garde, og ham kan vi få fat på. Og han er ude og besigtige elevator her i formiddag. Ja. Så jeg vil prøve at få fat på ham. Vil du det? Jeg prøver at ringe til ham, og så får vi lavet en aftale. Nu er der ikke andet at gøre end at håbe på, at Allan Garde får min besked og dukker op inden kl. 16. Han gør det, han står her. Hej. Ja, hej. Goddag. Hvordan kunne du nå at komme så hurtigt? Jo, jeg fik en opringning fra vort kontor inde i Odense, da jeg var i milfart, så jeg skyndte mig hernede. Perfekt. Jamen, har du så haft tid til at kigge på liften? Ja, vi har lige stået og kigget på den, og vi har gennemgået den, og jeg synes faktisk, det er et helt perfekt system til de mennesker, der er hernede på Sankt Knudsborg. Dog så mangler vi lige et rækværk i højre side, for man ikke ufrivilligt får lært den på vej dernede af. Det har jeg så aftalt med Ole, at det sætter de på hurtigst muligt. Ja. Det får vi klart i morgen, sådan at den bliver fuldt forsvarlig at køre med. Det vil altså sige, at kl. 16 i dag kan jeg godt køre ned med kursisterne? Ja, det kan man godt. Yes! Kom, så har du en. Vi nåede det. Klokken er 16 nu, og her står liften klar til fri afbenyttelse for samtlige kursister her på Sankt Knudsborg. Jeg håber, I får stor glæde af den. Det har været en fornøjelse at være med til at lave projektet her. Jeg vil godt sige tusind tak til alle jer, der har været involveret i selve processen. I har knoklet, og her kan I se resultatet. Og nu synes jeg, at Karen Madsen fra Dansk Handicapforbund skal indvie selve liften, og du skal også lige have en blomst med på vejen. Tak skal du have. Værsgo. Så erklærer jeg her med liften for åben, og jeg vil gerne sige tusind tak, Henriette. Det er jo helt fantastisk at komme her. Ja. Tak for det. I lige måde. Det var dejligt. Jeg synes, det er utroligt flot, det her. Jeg glæder mig i hvert fald til sommer, og jeg er imponeret over, hvad engagerede mennesker er i stand til at bringe til veje på så kort tid.